Tiden er kommet. Hej og velkommen. Jeg er Molly, ligger her nu. Hej Molly. Ligger og vogter kassen. Det er Molly, der bestemmer, hvornår kassen må åbnes. Når Molly vender sig, så må The Mystery Box åbnes. Det kan ske hver sekund nu. Det er meget spændende nu, hvornår Molly vælger at afgøre. Så sker noget. Ikke lige det. Hej Brut, har du tænkt dig at vinde dig i år? Har du tænkt dig at vinde dig i år? Så! Nu sker det! Det skete! Du vandt dig! Det er rigtigt! Så skal kassen åbnes! Så skal kassen åbnes, Monse! Ja! Tequila! Nej, der er ikke tequila i kassen. Så skal vi bare lige have fat i buksekniven. Uden at skære sig selv i penis, Molly. Ah, er du klar, Molly? Er du klar? Er du klar? Fy! Monica, kan du sige fy, Monica? Fy, Monica! Kunne det være årets julegave 2018? Nå, Molly, det kan også være, at far har købt en lille nærbarn eller en asiat, du kan lege med. Vil du gerne have det? Ja, var det ja? Jamen, så må jeg så skuffe dig. Jeg har ikke råd til et nærbarn i år. Og du har da faktisk en søster. Du har da en søster. Vi har et nærbarn. Ja, det har vi da. Så. Nu sker det. Er du klar, Molly? Er du klar, Molly? Er du klar? Er du klar, Molly? I chok er hun. Og savler lidt. Wow. Plastiklommer. Der er mere. Mystery T-shirts! Vi har fået Mystery T-shirts! Prøv lige at se, Molly. Det er den nye juleversion. Prøv lige at se. Og selvfølgelig klassikeren The Lux. Ja, vi stemte om det. Og Mystery folket har talt, Molly. De vil gerne have T-shirts. Jeg har en perfekt julegave her til jer. Mig og Molly, vi har en perfekt julegave. Fordi vi har brug for penge til blæer. Skriv til mig ind på Mystikyngen, så har jeg julegaven til jer. Der er både juleversionen her, og så er der lakseversionen her. Og du bruger cirka 200 blæer om dagen, så skal vi sige 300 for en t-shirt. Du kan fandme ikke tage 300 for det pis! 200 for en t-shirt. Nej, du kan fandme ikke tage 200 for det, det er jo ikke en skid værd. Godt, I kan få dem for 99 kroner, og så en krone i pant. Så 100 kroner kan I få, så må vi vende din blæ eller et eller andet, jeg ved det ikke. De får os i medium og large. Kan du lige sidde nede i kassen lidt så? Ja, kan du sidde nede i mystisk kassen? Får du lige et hovedbud. Ja, det var dygtigt. Får du lige det. Så. Ja, en størrelse medium. Den passer til mig, så hvis I, så mig er 91, så... Du har aldrig været 91. Du er max 1,87 på det gode ben endda. Og så skal du lige tage 2 cm fra på det korte ben. Nå, men altså, de får sig medium eller large, og det, medium passer mig, men det kræver også, at du har nogle gode guns som mig, altså. Nej, du har ikke trænet i et helt år, det kan du fandme ikke kalde guns. Godt, I må selv finde ud af størrelsen, men de får sig medium og large, laks og julekugler. Så skriv beskeden på Mystikyngen. Du mangler en julegave til dig selv, til din mor, til din hjort, til din... til Molly. Doner en til Molly. Og køb en, skriv til mig. 100 kroner. Så er gaven i huset. Hej Molly. Hej. Hun afslutter lige. Så gør det, vi aftalte. Nej, det andet, vi aftalte. Det, du skulle sige. Kan du så sige? Vi øver stadigvæk. Så. Hej hej. Det var godt, Molly. Du skal så huske at sige mysli-gyngen. Nå, må du gerne tage din baby. Ja, tak. Ej, du får hende ikke. Jeg beholder hende. Giv mig det barn! Du får hende ikke. Hun bor nede i kassen nu. Du lugter af kemikalier, at hun er pisse. Kemikalier? Giv mig det barn. Værsgo. Det er ikke udsætning for far. For far eller far? For mig eller? Begge dele. Okay. Begge dele. Laver du mad af det? Nej. Nu drar du kameraet igen.